Og så lige i dag til at gøre det klar. Og I er jo de første, der får lov til at se det som rigtig publikum. I aften, der skal det vises for forældre og måske nogle andre, som bliver inviteret med. Men i dag, der er det jo for skolen her og for 6. klasse fra skolebanken. Og vi har også heldigvis fået besøg af nogle næste forældre og en tidligere elev. Så det er rigtig hyggeligt. Og velkommen til jer alle sammen. Jeg ved, 9. A og B har øvet rigtig meget og glædet sig rigtig meget, både til nu og til i aften. Og det kan godt være, at I er lidt spændte, men jeg ved, at I skal nok hjælpe dem som det bedste publikum, de kunne få. Så vær gode til at klappe ind imellem, når der er plads til det. Så tror jeg, at vi får en rigtig hyggelig time sammen med 9. Skal vi byde velkommen ved at klappe af dem? Vi kan leve fem momenter.
intet. Vi tager ordentligt fat, for der er så meget at se endnu, så meget at sige endnu. Så vi går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Nej, vi går ikke hjem i nat, i nat, i nat. For vi går ikke hjem, vi gør hvad vi vil. Fanger momentet, vi tager ordentligt fat. Der er så meget at se endnu, så meget at se endnu. Så vi går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Så vi går ikke hjem i nat, i nat, i nat. Så vi går ikke hjem, vi gør hvad vi vil. Fanger momentet, vi tager ordentligt fat. Der er så meget at se endnu, så meget at se endnu. Så vi går ikke hjem i nat, i nat. Der skal være kvinder for det. Ja, lige præcis. Ja, ja, lige præcis.
Jamen altså, jeg kan vel sikkert også se lige nu. Ja, ja, hvis de har biografer, jeg har lavet på Sydfilm, ja, det ved jeg selvfølgelig ikke, om de har råd til. Hvis de ikke havde det. Nej, det er jamen, forstår du, jeg kan egentlig godt lide James Bond. Altså, store penge, store biler og store padder. Sniffer light up, yes,
Så når han rigtig hygger sig, så ryger han hash. Gang imellem sker det, at vi sniger os over til Ole, når vores forældre tror, vi er taget i skole. Og så kan I tro, at der sker ting og sager, for drikker ikke sodavand, spiser ikke kransekager. Nej, vi drikker bajer, vi sniffer light og gas. Så når vi rigtig hygger os, så ryger vi hash. God aften, og velkommen her i aften til Sydfyns Breaking News.
I aften har vi fået besøg af en meget speciel gæst. Alle sammen, giv stor velkommen til Sydney Lee. Jamen, velkommen Sydney. Jeg hedder Sydney. Ja, ja. Jamen Sydney, i dag der skal du snakke lidt om, hvad du går og laver, og hvad der sker i dit liv lige nu. Altså, lige for tiden, der går jeg egentlig bare og åbner shakers, ja. Fordi at min kat pussy er lige blevet. Det gider jeg da ikke at høre på. Nej, men gider jeg sgu ikke heller ikke. Kan væk, ud til sig. Ja. Du er jo med hasen. Ja. Ved du hvad, jeg synes, vi skulle have noget med at putte sammen. Ja, ja. En med bobler. Damer i bobler. Og ja, altså når man ser de der reality mennesker. Medieduder. Ja. Altså. Tak skal I have. Altså så tænker man da nogle gange, så lad det være. Altså. Ja, så lad det være. Ja, ja. Skål. Så vil man bygge en lille bæltsbro. Så lad det være. Det er altså hurtigt forfra. Hvad bliver næste? At man asfaltere hele lille bælt? Så lad det være. Man kan ikke engang begå selvmord mere. Først så hopper man fra den ene til den anden. Så lad det være. Now they are
Nej, så tænkte jeg på jeres pengekasse. En hund, Hans. En hund. En ny hund. Gravhund, Hans. Ja. Jamen, vi har da masser af hunde i forvejen. Hvad er det hele tiden, Hans? Okay. Jamen, skal vi starte? Det synes jeg. Okay. Spørgsmålet lidt, hvor får kongehuset sin penge fra? Er det A, regeringen, B, borgerne i Danmark, C, julemanden eller D, Mærsk? Mærsk. Mærsk. Ringer til Mærsk. Jamen, Mærsk er nu død. Det er rigtigt. Vi lader jo. Vi ringer til Holger, Hans. Holger på lidt. Okay, vi ringer til Holger. Hej, det er Holger K. Nielsen fra SF. Hej Holger, det er Hans Bilgaard, hører jeg min løg. Dag Hans. Jeg sidder her med Højhed og Banskemanden, og de er fange med spørgsmål. Og de vil gerne have hjælp til det. Ja. Hej Holger. Dag. Hvor får vi vores penge fra? I får jeres penge fra borgerne, og det er faktisk noget svineri. Er du sikker på det? Nå, vi siger borgerne. Borgerne? Ja, men det er fuldstændig korrekt. Spørgsmål 2. Hvor mange børnebørn har I? Er det A, 4, B, 8, C, 5 eller D, 6? Vi har mange, Hans. Isabella, Christian. Vi vil også spørge på publikum. 8. 8, siger publikum. Hvad skal man lave at sige 8? Det er helt sikkert. Ja. Fuldstændig korrekt. Spørgsmål 3. Hvad er der ikke i cigaretter? Er det A, nikotin, B, tobak, C, tjære eller D, B, nikotin? Alt, Hans. Alt er der cigaretter. Jo, jeg er der med os. Hvad ryger du? Ryger du prins? Jeg ryger prins, Hans. Jeg er en prins. Vi vil gerne stoppe, Hans. Er I helt sikker på det? Stop. Jamen, så skal vi have tjekket. Det var den uges Hvem vil være millionær. Vi ses igen på næste mandag. Ja, menneskerne er jo dejlige, men selv programmet bryder mig egentlig ikke om. Og nu fik de jo også penge af Hans Pilgaard. Ja, det var dejligt. Ja, det var dejligt, ja. Altså, men nej, jeg bryder mig heller ikke helt om programmet som sådan. Altså, at man kan finde det underhånd, det fatter jeg virkelig. Ja. Jeg bryder mig ikke om den slags. Nej, så i mine dage. Vores dag. Der var underholdning noget ganske specielt. Altså, der var stil og klasse over det. I forhold til nu til dags. Så sat som det sammen med det. Ja. Lige de tre punkter. Ja, lige præcis. Det er fantastisk. Ja, vil du være skål for det? Skål. Jeg har fået lov af Anders til at fortælle en vildhed. Kæft mand, det er den godeste vildhed, jeg nogensinde har hørt. Bedste. Hvad men? Ja, der er ikke noget vildhed. Det hedder bedste vildhed. Nej, det er ikke en bedste vildhed. Det er en fulde vildhed. Nej, du siger, at det er den godeste vildhed, du nogensinde har hørt. Så du kender den? Nej, jeg kender den ikke. Men det hedder bedste vildhed. God, bedre og bedst. Altså bedste, bedste. Hvad? Ja, det gør det. I er jo bedste. Nej, godeste. Du har lige sagt, at det er bedste. Ja, vel altså. Hvor fanden skal du altid sådan være på en lang af mig? Ah, hold da op. Det gør du selv ved udenom. Nej. Ja, hvad var han? Det er han selv ved udenom. Det er han selv ved udenom. Ja. Nej, hvis han har været noget, han selv ved ude og bedst. Ja, ikke udenom. Jeg blev over et indenom. På den dag, hvor jeg over hos dig, der havde vi låst døren, så jeg blev nødt til at gå hele vejen ud af lukken. Ej, det måtte du ikke. Det er ikke aktivt at prøve mig op, for han havde låst døren, jeg blev nødt til at gå hele vejen ud af lukken. Ej, det måtte du ikke. Du må gå hele vejen ud af. Du har lige sagt, at det hedder ud af. Ja, men så hvad? Hvis du låser dig selv ude og nødt til at gå hele vejen ud af for at komme ind, så er du selv ude af. Det er nemlig rigtigt. Thomas. Du lukker dig inden, og sætter dig indenom. Ej, stop nu mere at forvirre begreberne mere end højt. Under alle omstændigheder har han jo selv været ude om det. Ikke hjemme hos mig.
Der går man ind i kælderdøren, så der går man ned om, og så hjem, så er man ind i køkkenet, så kan man tage sig rundt om robrød, hvis det er det, man nu har lyst til. Ja, hvad kan man tage sig? En rundt om robrødplaben. Rundt op? Nej, ikke hvis man er meget sulten, så går man lige ind. Okay, okay, om igen. Herude, inden eller rundt om. Jeg synes, vi så bliver oplevet det her før. Det kan jeg godt. Det er déjà vu. By. Hva? Ikke var. By. Hvor? Ikke hvor. By. Var for by. Det er by. Hvem sagde by? Jeg sagde by. Du sagde vu. Næh. Jo, du sagde vu. Næh, jeg sagde det déjà vu. Og så siger jeg by. By. Ja, by. Hvorfor? Det er lige ned. Det er by. Er du sikker på det? Ja, det er jeg. Og det er så dit endelige svar? Ja, det er det. Thomas, hvad siger du? Det er ligesom jeg har afgjort derfra. Det kender jeg godt. Det er déjà vu. Vy. Var. Ikke var. Vy. Hvor. Ja, tak, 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 tak. Fint. Stop nu med det. Du sagde, hvad er vidtighed? Mig? Ja, dig. Du sagde, det godeste vidtighed, nogen har hørt. Bedste. Hvad er der med hende? Der er ikke noget med hende. Bedste vidtighed. Det er god, bedre, bedst, altså bedste vidtighed. Det er ligesom som jeg har afgjort derfra. Ja, det er godt. Det er déjà vu. Vy. Hvad? By? Ikke hvad? By? Hvor? Ja tak! Stop med alt det udenomssnak! Udenomssnak? Ja, udenomssnak! Er det jysk? Nej, det er ikke jysk! Nå nej, så vil det være udenoms! Der kommer mere underholdning i TV. Ja, det er vildt dejligt.
Det ja. Velkommen tilbage her i aften. Tak. Ja, Sidney han skulle lige have en sminkepause, selvom han er en dreng. Men Sidney, vi skal snakke lidt om, hvordan du tjener dine penge, og ja, hvordan du gør det. Altså, jeg gamer for a living. Ja. Så jeg er pro-gamer. Det er sådan, jeg typisk tjener mine penge her. Ja, ja. Så må jeg høre, hvad for nogle spil spiller du for at vinde? Ja, jeg spiller nogle Tekken. Tekken 3, Dark Resurrection og... God aften igen til det
forbliv hos Oliver og Amigo. Tag nu for eksempel det personlige perle eksempel. En dansk pestilens og en debil betjent. Vi skal også blive landet. Ja, på afgrund af en kop af kvar ordfejl. Men den bliver fejlagt i fuldforstået, som var der lavet en racistisk hængte på vandet. Luder og støv, siger jeg dig. Jeg har lige overtaget afhøringen af makronopsnappelsen. Og hvis man ikke forfatter den slagtale, ja, så burde man nok nok bruge øvrigt ud med en lille patte. Men nej. Lad mig hellere at stille følelsesvisende. Og skide os i skuerne. At de har bådske lavtanker. Bådske lavtanker! Bås fra anden til anden. Den boller jo ikke i høretten. Jeg kan se den tid til en lille pause i dette visemøde. Bare klæder og toilet, til vi ses igen. Altså, de store af dem i hvert fald, det er nogle
knallerbøller og nogle skutertabere, der kører rundt på landevejene og kører folk og fæn i, altså. Ja, altså, jeg prøver mig ikke om det slags. Ja. Så forsøger man i hvert fald, når du kvinder har i hvert fald ikke.
Ja, skål på skål. Jeg synes, jeg har fået nok af sydfyn.
Ja, altså, for mange besøgerlige mennesker rundt omkring. Det har jeg sgu egentlig også. Skulle vi ikke vende snuden hjem af? Jo, det synes jeg. Ja, men før vi går, så synes jeg, at teknikken de har da klaret det ganske ud. Ja, ved du hvad? Skål for teknikken. Skål, siger jeg. Og skål for teknikken. Ja. Hvis I bare kunne tage et slukketræk, hvad nu? Hvis I bare kunne skyde uden at slå en par skud.